Hej, velkommen til Klinika Dentale Scandinava. Jeg hedder Anders, og jeg har været tandlæge her på klinikken siden 2007. Gennem de sidste 10 år har jeg specialiseret mig i kirurgi og implantater med kurser og uddannelse både i ind- og udland. Ved alle vores kirurgiske indgreb bruger vi avanceret røntgenteknologi i form af en 3D-scanner til at vurdere alle de anatomiske forhold, så vores kirurgi bliver sikker for alle. Så for at opsummere, så er det større patientkomfort, højere præcision og en hurtigere arbejdsgang. Vores kirurgiske indgreb bliver udført dagligt, og vi har mere end 300 implantatoperationer om året. Vi glæder os til at se dig på klinikken, hvor du altid skal være velkommen til at kontakte os for at få en vurdering af dine muligheder.